vi skal også lige have os en kommentar fra vores cheftræner Christian Flindt. Og Christian, en kamp, der vekslede frem og tilbage, og ja, kunne være gået begge veje her til slut. Hvad er det sådan en umiddelbar kommentar til kampen? Ja, en kamp, hvor jeg egentlig synes, sådan, vi det store hele har mange fine ting. Men vi må også sige, at vi har situationer, hvor vi både koncentrationsmæssigt, beslutningsmæssigt, står fuldstændig af i situationer. Vi hænger ikke sammen i situationer, hvor fremad de laver mål. Vi forsvarer os egentlig heroisk tre gange, hvor de står alene med nørderne. Så får Bager bolden på sine fødder, og vi tænker egentlig bare, at han skal klire den væk. Ikke? Så skal han bruge tre touch på at få styr på den, og så takler de den så ind. Mål nummer to er igen, Don går op i et pres højt, Bager kommer ikke under, altså de får ikke snakket sammen. Og så er du bare bagud mod hold som Aarhus Fremad. Vi får skabt par gode chancer i første halvleg. Helt skal jeg gøre det godt dernede. Men jeg synes, det er lidt for usammenhængende, det vi laver i første halvleg. Vi har perioder, hvor vi helt heroppe vil præstere rigtig godt, og så præsterer vi desværre også alt for lavt og alt for langt ned. Og det kan du ikke tillade dig i den her række. Og så står vi nogle gange og står og kigger på vores modstandere, når de løber. Vi løber ikke omstillingerne. Jo, vi løber omstillingerne, men ned. Men vi holder den afstand, som du og jeg har, og kommer ikke ind på kroppen, og det bliver man nødt til i den her række. Så vi er nødt til at se et andet udtryk. I anden halvleg en mere større samhørighed i vores præstation. Mere ild i øjnene, mere vilje til at vil forsvare vores mål, og mere vilje til at vil score i deres mål. Og det synes jeg så heldigvis, vi får. Det er ikke fordi de tre mænd, vi piller ud, Fischer Mott, vi piller ud, det er ikke fordi det er deres skyld eller noget. Jeg kunne pillet andre også. Men det var nu engang det, vi måtte gøre for at få det til at hænge sammen. Og heldigvis får vi jo den respons, vi vil have i anden halvleg. Vinder anden halvleg 2-0. Ja, med rette kan det siges, at da vi scorer til 2-2, så tillader vi stadigvæk 200% chancer til vores fremad. Det må simpelthen ikke ske. Men i aller sidste sekund, der har vi jo, eller de sidste 10 sekunder, der har vi også en gigantisk chance for at løbe med alle tre point. Så det var en... Det var en rutsjebanetur i dag, vil jeg sige. Fra frustrationer til henrykkelse, og igen den modsatte vej igen, og op igen. Vi ved, det er fede kampe. Vi har spillet tre gange med vores fremad nu. Har vundet en, spillet to uafgjort, men det har været sindssygt tæt hver gang, og det er to gode hold, der passer godt til hinanden, med nogle gode typer. Men det var en lidt for meget rutsjebanetur i dag. Altså, jeg blev rimelig gårdhøjet i dag. Men er det også, det virker også i perioder, som om vi... Det lyder måske hårdt, men vi er ikke måske så engagerede, som vi burde være, eller hvad? Jamen, det kan jeg ikke svare på, hvad du ser. Men det er klart, der er også nogle ting, vi ikke bryder os om, og det er også derfor, vi skifter tre mand. Igen, ikke dermed sagt, at det er 100% af deres skyld, men ja, det hænger lidt sammen med det, jeg også siger, at vi måske ikke løber. Vi løber returløbende, men vi kommer ikke ind. Du skal ind og stresse dine modstandere på fødderne på bolden. Du skal vise noget. Du skal vise lyst. Du skal vise lyst til at ville være... til at vil løbe hver eneste gang, og der synes jeg, vi halter lidt en gang imellem her i første halvleg i dag især. Og det bliver vi nødt til at være ekstremt håndgribelige overfor. Det bliver vi nødt til simpelthen at få fjernet, så vi kan stole på, at der bliver lagt den her basis hver eneste gang, du spiller fodbold. I alle situationer. Du er nødt til at være koncentreret, du er nødt til at være på i den her række. Ellers så får du, kasserer du to mål unødvendigt, som vi gør med vores fremad. Og vi har snakket banen mange gange her i foråret, fordi det har ikke været for godt, og ser heller ikke ud, som om det er særlig, hvad skal man sige, jævn underlag i dag. Altså, har det stor betydning for den måde, vi gerne vil spille fodbold på, eller kan man sige, ja, fremad de er jo et eller andet sted i samme situation. Vi spiller på den samme bane samtidig her, så det er jo, ja, måske en dårlig undskyldning, eller hvad? Nej, der er jo ingen undskyldning her, men vi kan ikke stå her og sige, at vi har Danmarks bedste bane, og vi har de tre øverste divisioners dårligste bane. Det er jo nødt til at sige. Det er umuligt at spille noget på dem. Det er ikke det, der er grund til det. Vi kriger den også i dag. Vi vinder dueller, vi spiller fod, men altså, det er ret og slet pinligt, sådan som den bane, den bliver behandlet. Det er nødt til at sige. Så, punktum. Yes, men Christian, vi har jo bare lige en uge, så har vi nemlig en hjemmekamp mere, og vi møder Middelfart, som jo er et af de hold, som vi i hvert fald skal holde under os, kan man sige. Så næste lørdag, så skulle vi gerne have den her, ja, ikke første hjemmesejr, men den tredje hjemmesejr i sæsonen kun. Ja, det føles sådan. Det er rigtigt. Jamen, vi må finde, vi prøver hele tiden på at finde de takter, som vi har i udekampen. Ikke? Vi kommer lige fra en superpræstation i Brabrand, hvor vi har fuldstændig styr på det. Desværre får modstanderen en halv chance at sparke den ind, men vi har
vi skal have de præstationer, dem skal vi have kontinuerligt, når vi spiller vores hjemmekampe. Og der er simpelthen for stor forskel på vores præstationer på hjemmebane kontra udebane. Det må vi nødt til at erkende, sådan er det. Og det arbejder vi på, vi analyserer det, vi prøver at træne det. Men jeg er ikke den mentale kriger, eller hvad vi skal kalde det, der kan gå sådan ind i hovederne på folk her, at de bare dukker op her med flyvende selvtillid hver eneste gang. Men jeg synes dog, kan vi spille sådan, som vi gør i anden halvleg, så ligger den næste sejr og venter, og vi vil ikke noget hellere end at vinde en kamp her på hjemmebane, for vi kan sgu godt lide at spille her, på trods af at banen nogle gange er, som den er. Det er jo her, vi hører til, og det er det her, der er vores hjemmebane, så vi skal nok være klar mod Middelfart. Det kan jeg garantere. Christian, vi satser på, at det bliver på lørdag, for den her sejr hjem, og så tak for det her. Selv tak, Bremen. God aften. God tak.